8, 32. Og godmorgen. Velkommen til Morgen TV. Klokken er ikke særlig meget. Jeg er vågen 10 minutter siden, men jeg lige fået noget vand i hovedet. Det er blevet torsdag. Mit klaptag til reparation. Jeg har lige givet den, den fik for meget lim, men nu har jeg så givet den endnu mere lim. Men den er altså sådan blevet limet sådan lidt skæv på. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er så altså set bare for sjov skyld. Og nu vil jeg lade den bare stå her til weekenden, så er jeg sikker på, at limen er helt tør. Det er torsdag, så en gang på lørdag, det vil jeg lige prøve at lime den her på her. Men jeg tror, at den her skal der nok holde snart. Det skal den. Ups, ja, nu har jeg nu skal jeg til at grave det her ud her, men det må jeg lige kigge på. Jeg skal have det her ud her, den skal den dæmse i her. Ja. God torsdag til jer, og i morgen er det fredag. Der kommer desværre ikke til at ske så meget for mig den her måned her, fordi jeg skal se bare igennem måneden. Jeg er ved at se en ny tv-serie på Netflix, der hedder... Ja, det kan jeg ikke engang udtale. Quartz eller et eller andet. Quartz, ja, det er sådan en tv-serie mand, der skal hvidvaske nogle penge, som tager ud til nogle store søger, som hedder Quartz eller Quartz eller et eller andet der. Der er en sæson 2. Jeg har set sæson 1. Men det er altså langt til siden, så jeg plejer nogle gange lige at se, hvis der kommer en ny sæson, så ser jeg lige den gamle sæson 1 først. Så det er jeg gået i gang med. Og ja, jeg mangler ikke lige rigtig noget nu. Jeg var jo hjemme i går og købte frugt og mælk og alt muligt. Så jeg har en kolet. Jeg har tøjet en kolet op. Er her, som jeg har et helt glas brun sovs, så jeg vil lige skrælle nogle kartofler i aften her. Men jeg er oppe og live stadig her, og ja, det bliver bare sådan en kort video. Skal vi ikke bare lave en kort en her. God torsdag til jer, og kort.